alle sammen. Velkommen til denne her video. Og det er Sandra Kringhøj. Og jeg har til Ilmars. Subscribe til Philip. Og subscribe til P-kongen. Ligger et link nede i beskrivelsen. Det skal jeg nok lige sørge for. Ja, dernede. Her til det din. Sandra, hvad kigger du? Okay. Men hej. Hvad skal vi lave? Kat nummer stav. Det er YouTube. Kom så. Se sådan der. I dag skal vi fuck, jeg ser tyk ud. Kig hvor tyk jeg er. Og en kæmpe stor booty. Booty. I dag skal vi Wow. Han ligger så i gaven som her. og jeg fødselsdag på mandag, folkens. Ja, svømmestævne. Ja. Hvad skal vi lave? Sandra, sig noget. Det er kun mig, der skal tage for fuck's sake. Hvor mange icons? Eller hvad? Ja, så har han 3. Folken tager musical, så skal jeg nok følge jer. Okay. I ved godt, jeg bliver danset til den foran YouTube. Nå? Du lægger den ikke ud, vel? Vi skal lægge den ud. Og følge Michelle og Jensen. Yes, nøn. Jensen. Michelle. J-E-S-N-E-N. Jeg ser tyk ud for fuck's sake. Det går jeg også. Jeg synes da ikke, de ser tyk ud. That's bad. Hørte Justin Biebers nye sang? Ej. Pop der. Wally. Dans nu, Sandra, du siger ikke noget. Kom. Hun vil danse mambo. Hun vil danse mambo. Jalla. Hun vil danse mambo. For jeg er en fuckboy, bitch. Følg os bare på musical. Og følg mig, folkens. Jeg hedder Hatsis Yilmaz. Og jeg hedder Michelle Hatsis eller cool. Jensen. Nej, cool girls. Det tror jeg godt, de ved. Gør de. Ja, fordi der er vel mange, der går ind og kigger på de. S-P-L-A-K. Nej, jeg kan have et hår. Jeg kan lave en M. Nå. M. Og jeg kan lave P. Og kan lave M. Ej. Ej, min knold er gået i stykker. Vi ses på torsdag. Vi ses. Men, pøj, folkens. Vi elsker dig. Og like, abonner, subscribe. Jeg kan ikke med dig. Subscribe. Hej.